Nielsen. Ja, der er gang i den her. Ligesom om de gør, at du bruger den i en retning. Ja, de gør det lidt forkert. De gør det ikke. Man får lidt stress på deres vegne. Nej. Ej, det er dumme. Ligesom deres egen billeder. Det er skidt der. Ej, den er folk. Er det dumme? Jeg tror, de er bedre til det, til den vertikale, end når de taler. Det er umiddelbart. Det er stille billeder, jeg har. Det er den flotte hjørne. Det er man ikke så god til. Men den anden vej tror jeg virkelig, vi kommer til at gøre det. Det er næsten nå. Ja. Kom så. Den er der næsten. Ja. Jeg tror, vi ikke lige fatter, hvordan det skal. Det er lidt vildt, det ligger gang i den her. Du er der næsten. Ja. Du prøver da. Nu har jeg brugt 2 minutter. Ja, så nu begynder det. Ja, sådan. Ja, så skal den bare give på tungen. Så er den kontakt. Det var det. Det gjorde de. Men nu hænger de meget på der. Ja, det har du snart. Jeg hørte din bror, eller? Det vil være stærkt. Hvor langt er der? Der er mere end 2 myrlængder. Hvor lang tid er de brugt for det? Det er et par minutter. De har det med. Jeg har været smart. Nej, nu bliver den fin. Meget stabil. Så er der fordi, der valgte at gå fra det nye. Ja, der skal jo ikke særlig mange til at gøre det her. At holde den. Det er mere at få den i gang. Hvor de får mange.